Oi! Så er det op og med jer. Det var matematik første time. Hvis I dumper til eksamen, så er det sgu jeres egen skyld. Nå, der er du. Vi skal altså lige snakke. Seriøst? Nej, det gider du selvfølgelig ikke, ligesom du heller ikke gider have et arbejde. Hvis du så kunne klare dig for din SU, men det kan du heller ikke. Seriøst? Altså, jeg har jo kun fået 2 advarsler. Man behøver så allerede heller ikke at arbejde for at tjene penge. Hun har over 225.000 følgere på Instagram. Og hun gør ikke dagens gode gerning. Prøv at tage sammen, så er vi dobbelt så lækre som hende. Ej, Malle, det kunne lige så godt have været os. Vi laver YouTube, Malle. Okay. Det gør vi.